Kan du have en god dag, Beppe? Tak og lige måde. Hvad skal du lave her? Det er for en reaktion. God, det er simpelthen så godt humør i dag. God, det er meget liv, hva'? God study mode, Nina. Nu tror du, til at smutte, når jeg klapper døren i face. Du vil da ikke blive sur på mig. Lige kom ned. Nu er Martin ringe til mig. Han står vist dernede. Hallo. Hey man. Det ser ud til, at jeg skal ud og filme for DBU her i aften. Ja, det bliver kraftedeme fedt. Jeg skal ud og lave en masse steadicam arbejde. Jeg glæder mig. Kæft, jeg glæder mig nu. Team Family, jeg skal ud senere og filme sammen med Ole, som sidder her på nyfabrikken. Vi skal ud filme noget for DBU. Jeg er ikke sikker på, hvad det er endnu, men vi skal have den her bad boy med her. Oh shit! Åh, det glæder jeg mig til. Kæft. Og Team Family, jeg er lige færdig nede på nyfabrikken her for i dag. Nu skal jeg til Viborg for at filme for DBU, som jeg snakker om. Og det er lige begyndt at styrte fucking regn. Nu er lige kommet til Viborg nu, og nu venter jeg lige på, at Ole han kommer, fordi så skal vi følge sig op til, op til den kære, det kære fodboldstadion. Jeg skal også lige finde noget at nu har jeg lige fået noget at spise nu, og kæft mand, sådan noget mad der, det dræber bare en for sindssygt. Min mave er fuldstændig wrecked lige nu. Jeg fik mig lige forhørt ad, hvor langt der er op til stadion her fra stationen. Det var vist 800 meter eller sådan noget. Så må det ikke, at det er fint nok bare at gå op til stationen her. Det var kraftedeme nemt at finde, men det trækker op til big time uvejr det her. Ej, jeg håber kraftedeme ikke, at det begynder at regne. Det vil da med, at man spolerer en del. Jeg er så faktisk ude at filme for DBU, og det stikker bare helt af det her. Det var Bears for i dag. Han var mand, der havde 5 måneder eller sådan noget. Sætte gerne mig arbejde done. Nu skal vi hjem og edit. What the shit, man. Regnvejr, det ser vanvittigt ud. Nå, jeg skal finde Ole nu. Trækker ud og med mig op til... Ej, lort, man. My goodness. Vi står lige og laver sådan nogle efterkampen-interviews. Jeg står og filmer det her om dagen. Jeg står bare lige og hygger. Folk kigger mærkeligt på mig. Ole og jeg, vi sidder oppe i loungen og får cola og salat og sådan nogle små sliders. Ja, det er ikke, den går ikke baglæns ham. Det er Ole, han er pro film man. Ja. Han er lige så ydmyg som Troels er på kamera, skal I nok se. Kan man se det? Så er vi færdige nu. Nu er vi jo pakket sammen, og nu skal vi ned i bilen og til Aarhus. Kører du mig til Aarhus, Ole? Ja. Sweet. Ja! Jeg ved fra, at du ikke kan vejen ud af Viborg.
18 family. Så jeg er kommet hjem nu. Vi er lige stillet ud af bilen og fik lige en kæmpe stor sådan 5 sekundig booster der. Nu skal jeg se, fordi i morgen skal vi op og cykle. Og så skal jeg lige have redigeret vlog i morgen også en gang, når jeg kommer hjem fra cykeltur af. Ja, det er fandme en fed dag. Virkelig fedt at prøve at eksperimentere med noget nyt content creation. Altså prøve at være ude og filme til en fodboldkamp og fange stemningen. Og ja, det var awesome. Ja, og Ole han har jo sådan en FS700. Ret interessant kamera. Fuck. Et ret interessant kamera. Men jeg vil ikke sige så meget mere. Vi ses frisk i morgen on the vlog. My internet og femora. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.